Hej igen. Nu har jeg jo en del år snakket om, at vi ikke har demokrati i landet, og at det er en kæmpe illusion, og det er vi så flere, der har bemærket, skal det lige siges her oveni. Men i hvert fald, når vi går til valg, eller når nogen går til valg, og nogen vil stemme sådan nogle ting der, så ser de en masse smukke plakater hænge op på en masse lygtepæle, og det ser jo rigtig mangfoldighed-agtigt ud. Altså, demokratisk ud. Men problemet er bare, at det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe illusion, når det kommer til stykke. Fordi at vi har ikke et demokrati. Vi har et repræsentativt demokrati. Og der er kæmpe forskel. Og selvom vi har et repræsentativt demokrati, så er der stadigvæk en enhed over det repræsentative demokrati. Så selve demokratiordet og repræsentativ demokratiordet er simpelthen noget, der er misbrugt i sådan en grad, at det er vildt uhyggeligt, at flere ikke kan se det, når det kommer til stykke, og at de ikke har sat sig ind i det, når de så stemmer på det. Så, og vi har tit fået kæmpe modstand, fordi vi har netop har sagt, at vi lever ikke i demokrati og sådan nogle ting der. Men nu vil jeg faktisk godt prøve at vise nogle klip her fra selve åbningsdagen i den 4. oktober 2016 af Folketinget, hvor der er et par enkelte politikere, som lige får stillet nogle spørgsmål herfra, angående hvad de synes om demokratiet. Og jeg spørger netop om demokratiet, fordi at for at se, om de kender forskel. Og det er lidt uhyggeligt, fordi det gør de sådan set lidt. Det er kun én, der svarer på, at det er repræsentativt demokrati, når det så siges til ham, og det er så Morten Østergaard, som man kan høre på videoklip lige om lidt. Men jeg vil lige starte med et enkelt klip her, hvor man hører et en blev spurgt. Pappe her. Hvordan kan det gå godt, når vi ikke er demokrati? Hvordan kan I synes, det går godt, når vi ikke har demokrati? Jeg fik at vide, at han er en af, at det var for eksempel sådan en som Nedergaard. Han er jo ikke folkevalgt, for eksempel. Han er minister. Så han er en... Vi har ikke demokrati. Vi har et repræsentativt demokrati. Der er kæmpe forskel fra repræsentativt demokrati til demokrati. Hvis du går op og står over demokrati op, som betyder folkestyre, så har vi ikke folkestyre. Vi har et repræsentativt demokrati, hvor vi overlader magten til nogle enkelte. Og så kan I gøre, hvad de vil. Og de gør, hvad de vil. Så hvis du ikke engang kender ordet på demokrati, så er der fandme noget galt i landet, mand. Bum. Og det er der altså. Fordi de går og siger hele tiden, at det er demokrati. Men hvis man går ind og slår ordet demokrati op, så er det netop folkestyre. Ikke? Men vi har jo ikke folkestyre. Altså, som jeg siger, vi får lov til at, og nogen, man får lov til at vælge på nogle mennesker, som man så tror har den reelle indflydelse. Men problemet er, det har de netop ikke. De har ikke den indflydelse. Nu møder jeg så Nick Hækkerup her, hvor han kommer gående ud også fra Folketinget, og jeg spørger ham selvfølgelig om det samme, som man kan høre. Så lyt med her. Lyt rigtig godt efter. Hvordan synes I, demokratiet går? Fint. Fint? Ja. Ja, det kan jeg godt forstå, når det ikke er folkets demokrati. Det er jo jeres eget lille oligarki, er det ikke rigtigt? Nej. Jo. Hvor meget har folket at sige reelt, når det kommer til stykket? De vælger os, for eksempel. Vælger os? Ja. Ja. Hvordan kan I sige, at vi vælger jer, når I valgt på forhold, mange af jer? Jeg har ikke valgt på forhold. Nej, men det er din top som regel. Jeg kan ikke lade være med at tænke seriøst udtryk, det er ikke. Det kender jeg ikke noget til. Men lad os høre videre. Hvad vil du sige, folket? Han er der ikke valgt. Nedergaard har aldrig nogensinde været en folkevalg. Hvad vil du sige til det? Han er jo minister. Han er jo ikke det. Hvad blev der sagt? Lad os lige høre en gang til. Han er jo minister. Han er jo ikke demokratiet. Han er jo minister. Han er jo ikke demokratiet. Du har været en folkevalg. Hvad vil du sige til det? Han er jo minister. Han er jo ikke demokratiet. Han er jo minister. Han er ikke demokratiet. Du har været en folkevalg. Hvad vil du sige til det? Han er jo minister. Han er jo ikke demokratiet. Han er jo... Så det er jo noget sært, fordi at hvis... Jeg har netop lavet en video angående det her før også, som jeg vil linke til i selve videobeskrivelsen, hvor at man netop også på et tidspunkt, hvor at selve Villy Søvndal... Han er rimelig træt af selve den der Europark 2, som man lavede for nogle år siden og fik vedtaget der. Hvor han så går ud og udtaler sig kritisk, og der kommer Marianne Jelved også ud og siger, at han ikke kan udtale sig fra sit parti, fordi han er minister. Så når vi ser de der smukke, smukke valgplakater, som vi kan se, ikke? Så er der netop også det her lille cirkus, cirkusskilte her, fordi det er et stort cirkus.
Det er ren og skær en kæmpe illusion. Fordi at, lad os sige, du så stemmer på en. Det menneske kommer så ind i Folketinget. Folketinget beslutter så, eller det parti beslutter så at have en minister, hvis de så bliver valgt ind som i regeringen. Pointen er så det her, at når en minister så kommer ind i regeringen, bum, som man kunne høre nede i Kærup sige, så er det endelig der, så er det ikke noget med demokratiet mere, når en minister kommer, fordi de kan være hvem som helst, også udefra, som Nedergaard er. Han er aldrig nogensinde folkevalgt, og det er der også masser af andre, der er, og det er begge sider, der gør det her. Så det er ikke noget med den ene side og den anden her, fordi det er fuldstændig lige meget med sider her. De sider er ren illusion i den tro på, at folket skal tro, de har demokratiet, men igen, det er illusionen i det, fordi magten og dem, der beslutter og dem, der vedtager, den er altså et helt andet sted, end det folk tror, fordi de mennesker, de vælger, når de først kommer ind som ministre, så har de intet at sige, eller man kan vælge nogen udefra, som aldrig nogensinde er folkevalgte. Så det er en kæmpe, kæmpe illusion, det her, at demokrati, når det kommer til stykke, som de prøver at bilde folket ind, så lad os lige høre den en gang til. Du siger, at en folkevalgte, hvad vil du sige til det? Han er jo minister, han er jo ikke demokratiet. Det er netop det, der er meningen. Det vil sige minister og lokalpolitiker og folketinget, det er noget helt andet. Ja, det vil sige, du har lige sagt, at der faktisk ikke er demokrati. Nej. Du er en fucking fucker, mand. Og det er det. De er nogle fucking fuckere. Undskyld ordet. Men en spade er altså en spade. Og facts er facts. Han kommer og snakker om den udøvende magt. Men problemet er jo netop, når folk vælger, ikke? Så bliver der sagt, jamen de her, de skal så udføre den stemmeafgivning, der foregår inde hos Folketinget, i Folketingssalen. Men lad os lige prøve at høre en gang, Morten Østergaard her en gang, hvad han siger, og plus at lægge mærke til her, der indrømmer han netop også, at det er jo et repræsentativt demokrati, og så er det netop, man burde undersøge som menneske, fordi der er altså kæmpe forskel fra demokrati til et repræsentativt demokrati. Men lad os høre Morten Østergaard her. Hvordan synes I, demokratiet går, folkes? Østergaard, hvordan synes du, demokratiet går? Godt. Hvordan det? Vi har jo ikke demokrati. Nej, vi har et repræsentativt demokrati. Demokrati og folkestyre. Hvordan kan det være sådan en som Nedergaard, han kan komme ind som minister, uden at nogensinde være folkevalgt? Så har det været alle årene. Der er ikke nogen kriterier for, man ikke... Hvem er det, der laver lovene? Er det ministeren og embedsmanden, ikke? Men det er ikke det, jeg spurgte om. Jeg spørger om, det er ministerne og embedsmændene, der er med til at lave lovene. Jeg kunne lave love, hvis de bliver vedtaget af dem, der er valgt til Folketinget. Men hvem skal gå under? Ja, det gør dronningen jo i sidste ende. Ja, i statsrådet. Ja. Sammen med minister. Ja. Og eller en embedsmand. Ja. Jeg stopper lige her, fordi igen, en politiker, som bliver valgt ind, kan jo netop vende og dreje, som det passer dem. De kan netop bare gøre det modsatte af, hvad de faktisk stillede op til, og jeg tror ikke, jeg behøver at lægge nogen beviser for det, fordi der er utallige sager med, hvor man har set politikere vende rundt, eller skifte parti, eller hoppe fra den ene anden til den anden, uden noget som helst. Og det kan de bare gøre, og det må de godt, fordi de netop, ja, det er bare nogen, der skal varetage magteliten, embedsmændene, ministerne, og som det blev sagt her, som det aller vigtigste, dronningens underskrift. Hørte man efter? Dronningens underskrift er altafgørende i det her. Så dronningen af Danmark, dronning Margrethe den anden, er faktisk med til at nedbryde det samfund her via deres magtelite, via hendes ministre og embedsmænd. Det er også derfor, hun er den eneste, der kan afskedige de mennesker. Det er også derfor, folk, når de er ministre og så videre, skal til, som jeg lige laver i godsøjne, afdansningsbald hos dronningen for at skrive farvel. Og så også derfor, at når en ny minister kommer til, de skal ind og sige hej hej og underskrive, at nu er den eller det menneske blevet minister. Så nu arbejder den minister ikke for folket mere, som netop er demokratiet, folkestyre. Nu arbejder den minister for det repræsentative demokrati, som bare er et andet ord for magteliten. Det er simpelthen magteliten, fordi når vi ser dronningen invitere til tafels og alle de ting der, hvad er det for nogle mennesker, vi ser?
Det er toppen af industrien. De største folk i de danske industrier, og ministerne og alle deres tilhæng, der kommer med, påhæng, der kommer med. Så dertil, så er det en lille lukket magtelig, et oligarki, som simpelthen, hvor de sidder og varetager deres interesser på folkets bekostninger, i den tro af, at folket tror, at de har et demokrati. Men det er jo en kæmpe, kæmpe, kæmpe illusion, det her, når det kommer til stykket jo. Så det er jo helt vanvittigt, at man går ud og bilder folk ind, man har et demokrati. Ja, det er endda også vanvittigt, at man går ud og bilder folk ind, man har et repræsentativt demokrati. Men det repræsentative demokrati er så det, der er til udadtil. Det er der. Men det er stadigvæk illusion, fordi at magten og alt det andet besluttes netop et helt, helt andet sted. Så demokrati, bob op, vil jeg sige til det her. Repræsentativ demokrati, bob op, dog til dels, fordi det skal også se smukt ud på et eller andet plan. Det skal være et smukt billede udadtil. Men prøv at skrive op lidt i overfladen, og du vil hurtigt opdage illusionen. Fordi det er sagt på, så er det vi det her. Højlydt, hvad der foregår. Ministre, dronningen, embedsmænd er dem, der varetager. Og hvis man undersøger lidt yderligere, så ved man også godt, hvem der varetager de folk her. Magteliten, de store industrier, de pengestærke mænd, og så videre, og så videre. Og så er der selvfølgelig også indflydelserne udefra, som Bilderberggruppen, den triteriale kommission og alt muligt andet af indflydelsesrige mennesker, som kommer ind og påvirker vores lille land, fordi vi er netop bare et lille land. Og det er derfor, at det er så nemt at købe de politikere, fordi det er enten øst eller vest. Og det er ikke, fordi jeg er nationalist, jeg er sådan set verdensborg, når det kommer til stykke med en øst eller vest. Ved du hvad, jeg har det altså hjemme bedst. Hjemme bedst er vores land her, vores jord her, hvor vi lever på. Og det kan godt være, at der er nogen, der kalder det Danmark, eller hvad man kalder det, om man har en nationalflag, sådan nogle ting, det rager mig sådan set, hvad man har. Det er vores samfund, det her. Det er vores samfund, hele verden, når det kommer til stykke. Og de mennesker der, ikke kun billedet der, eller illusionen af de billeder, man ser på en lygtepæl, der afgør de ting af nej, fordi vi har netop også indflydelsesrige andre mennesker. Og indflydelse udefra, for eksempel også EU og alle de andre der, som jeg lige nævnte, Bilderberg og den triteriale kommission osv. osv., som kommer ind, fordi ja, vi er bare en lille lus mellem to store negle, når det kommer til stykke. Og det er altså noget trist, fordi det ødelægger det. Og det gør, at netop også, at politikerleden vokser. Fordi det er jo tydeligt at se, at det er jo ikke bare kun her i landet, den politik her føres, som vi ser den ensretning, hvad vi skal kalde den, neoliberalisme af et eller andet art, hvor det kun er toppen, man lytter efter, og hvor folk bare må bøde og betale for det hele. Fordi det er sgu folk, der betaler for det hele, når det er. Så det er ikke kun her i landet, det foregår. Det er faktisk i det meste af Europa, og det har foregået i andre lande i masser af år, det her. Og i lang tid. Nu kommer det bare til os selv, fordi at de fleste har troet, de har levet i et demokrati. Men det viser bare, hvor stor en illusion det er, det hele. Og hvad en illusion faktisk kan skabe, når det er. Så når de kommer og siger, at de er folkevalgte og alle de ting der, jo, det kan da godt være, at de er folkevalgte. Men de har ikke så meget at sige, når det kommer til stykke. Så det er helt andet. Helt andre mekanismer, der styrer det op. Magteliten. Og jeg kan ikke sige det nok igen. Magteliten. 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 Nej tak. Undersøg kærmede mennesker. Fortsat god dag.